Der er kommet nyt fedt merch i bedre kvalitet. Der er begrænset antal, så skynd dig med at gå ind og købe det. Ja, tak. Link i beskrivelsen til det. Velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. Jeg håber, alle sammen har det rigtig godt, fordi det har jeg i hvert fald. I dag skal I se noget trio sammen med Cylon og Malte, whatever. Men I har nok valgt at trykke på den her video, fordi at vi vinder det her som duo. Og Malte, han ryger desværre ud 80% af det her game. Der er vi duo, og jeg bliver carried af Cylon. Jeg får ikke så mange kills. Men sådan er det jo nogle gange. I hvert fald så uploadede jeg her for nylig, hvor jeg spillede trio sammen med Cylon og Malte. Jeg tror, det var sidste uge, vi uploadede den. Og der var 3 wins, hvor jeg flækkede fuldstændig, og der carried jeg de andre. Men den her gang er det tid til Cylon. Han carrier mig, og I skal se, hvordan vi vandt duo i trios arena. Er det muligt, vi kan ramme 1000 likes på den her video? Det vil jeg sætte stor pris på, så smid et like, smid en kommentar nedenunder. Selvfølgelig subscribe, hvis du er ny på kanalen. Husk, at jeg kører en giveaway på Batman-pakken, og for at finde ud af, hvordan du vinder det skin, så skal du trykke på link i beskrivelsen, og deltage der. I hvert fald, så må I nyde den her video. Og der var lige sådan en zombiespawn lige oven i et hus. Jamen, det er der altid. Jeg ved ikke, om jeg skal lande i huset hernede i bunden, eller om jeg skal tage broken. Jeg prøver bare at lande i det hus, hvor... Nej, der lander han. Der er en, der er landet i det. Jeg er nok broken. Nice. Med science pistol. Nice. Okay. Der er en smager. Jeg har pickaxe spike. Jeg løber bare væk. Jeg har nok pickaxe. Jeg går over på finisher med. Hvis jeg har en chok-chok ting her, hvis I vil have det. Jamen, jeg prøver at komme op til jer. Der er en der. Er du pickaxe spike? Nej, jeg har lige fået våben. Der er en på mig også. Der er en på mig. Er der en det? Eventuelt komme på mig. På mig. Er det en, der kan komme over til mig? Han er ramt i shield. Han er cracked, nok. Er det en, der kan komme på mig? Ja, kom. Hallo, giv mig lige den her. I'm dead. Nej, det her, jeg skulle heller ikke. Boys, kom nu. Jeg har bare ingen... Jeg har overhovedet ikke shotgun. Han har 1 HP, boys. Jeg blev laset. Nice. Godt spil. Jeg er bare laser om. Jeg har en chok-chok scene her, boys. Nice. Jeg har ingen HP. Hvad? Kom her. Så skal jeg... Jeg har... Oh my god. Kom her op. Få en chok-chok. Jeg har minis her. Nej, men du får en chok-chok her. Hvor er du henne? Jeg kommer ud til dig. Bare sidde der. Har du mange shotgun-skud for, og noget at bygge med? Her. Der er shotgun-skud her. Og der er bygge med her. Den er pusher, så. Den bare kom op på taget. Jeg har kun en brug på god, ja. Der er gået en. Jeg bliver beamet bagfra. Der er en på mig, der kan komme. Han er også nok. Nice. Har du minis, du kan droppe? Her. Oh my god, du reddede mig, mand. Der er noget fuck, mand. Jeg blev bare skudt for altid, jeg har ikke nogen ordentlig. Der er alt for mange. Der er to nok. Vi har dræbt to, der er en tilbage, så... Han er lige oppe på taget på main, tror jeg. Ja, jeg ser ham. Jeg har ramt ham for 110. Jeg nader derovre. Han er sydøst. Jeg pinger. Han dingede mig igen. Du har ikke noget... Oh my god, jeg piker ikke, jeg har 9 HP. Ja, jeg har big shield og minis og campfire til dig. Kom ned her. Her. Nice, ty til. Push ham. Nice, godt spil. Full carry af Cylon, man. Mit kort, man. Oh my god, man. Holy shit, man. Der er mange zombier. Jeg har bare intet at bygge med. Bare sæt dig ovenpå videobanen. Oh my god. Det er det eddermame med bare total cirkus, man. Fuck, hvor er der mange zombier derovre. Der er alt for mange, man. Jeg kiggede bare over på dig, så du var sådan en tog af zombier efter. Hvad fanden gør man lige her, mand? Jeg skal ikke være her mere. Jeg gider ikke være her mere. Det er ikke engang sjovt. Så er jeg sådan i hund. Der er væk. Jeg er væk. Ja, det var væk.
Jeg gider ikke engang at smadre de her smånes. Nej, men det er totalt kaos, mand. Jeg har ingen match overhovedet. Du plukker mig af! Hallo? Jeg ved ikke, om vi skal se efter, om vi kan få ham den ene. Vi kan bare stå på afstand og third party. Ja, lige præcis. Jeg tror, jeg får snipe på en af dem. Hvis du kunne få et sikkert snipe, så ville det være perfekt. Den ene hvis jeg nok er en af dem, skal så køre ind. Ja. Nej. Åh, rip, mand. Altså, vi kan stadig godt stå og chill. Jeg ved ikke, er det ikke kun to derovre? Jo. Hvis vi bare flyver på den. Så det er to soloer. Bare kør på ham med high ground. Der kommer også en på et eller andet board, eller hvad? Han er ramt. En, også en. Han er hvid, hun der. Der er en hernede også. Ja, tak. Nice. Nice. Vær klar på det også. Ja, bare kom lidt nedad. Vi er meget højt op. Ja. Der er også mange her. Der er en her også. Husk lige at launchpad, så vi kan altid bare komme væk. Ja, det er rigtigt. Der var en trap. Ja, tak. Der er en derovre, han er herovre. Ja, men jeg smager lige den der trap. Han sidder, de sidder to ind i den boks derovre. Ja, bare kører op dem. Er du klar på dobbelt her, vi snakker 3? Nej, jeg har 2. Ikke, jeg har et, prøv lige at vente. Jeg har ikke Kevin. Ja, hvor han? Nej, jeg helt. Der kom 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ej. Herre. Jeg fyrer op på. Jeg kommer med dig. Åh, ja. Nok. Nice. Hvor, han jeg er bare lade være med at komme op. Han er jeg på kommer. Mig, han er på mig. Det kommer. Får de reloadet. Han har et HP nærmest. Fik ham. Nice. Mm. Jeg har sådan et HP. Jeg har minis her. Jeg har bål også. Ja, jeg har sådan ja. Har du big shit eller noget? Nej, det har jeg nemlig ikke. Ham der du fik, hvor han... Åh, oh, der ligger mech der noget, jeg bare kan teste. Ja. Kom, jeg lige tænker. Jeg tager lige det her med. Nej, ved du, hvor noget af det andet loot er? Jeg har ingen anelse om, hvor det hænder. Her, jo, Toxie, mand. Lang tid siden, mand. Jeg ved ikke, hvor alt andet loot er. Okay, vi har jo zonen heldigvis, ja. Det måske da ligge et eller andet sted deroppe. Der ligger noget der i hvert fald, men... Ja. Det er meget, jeg har i hvert fald nærmest godt... Jeg har godt liv igen. Ja, men jeg gider bare heller ikke hoppe rundt, og så lige pludselig hoppe ind i en trap. Ja, nice. Oh my god, det er ikke ja, der er chucks bedst. Lorns, der er chuck her. Ja, bare fyr dem. Oh my god. Jeg har Lorns, jeg ved ikke rigtigt om. Ja, bare launchpad. Bare fyr launchpad her. Skal vi lige vente, eller? Nej, bare fyr den nu. Hvor vil du hen? Bare ind i zonen, vi kan bare sidde her eller noget. Ja, lad os bare bygge her. Bare pas på dem op. Pas på med at sætte 3, hvis det bliver dobbelt høst. Ja. Jeg kommer også ind op. Pas på op bag dig. Jeg ser dem derinde. Har du heavy sniper, så se efter, om vi kan heavy ind til dem. Ja, hvor er de? Derinde, der sidder en. Vi okay, kan få ham der, er du klar? 3, 2, 1, nu! Wow, are you kidding me? Missede du? Ja. Jeg synes, jeg... Det hedder med dumt, jeg havde ham ellers. What the fuck? Det skulle jeg bare ikke have misset. Du. Kom væk. Hernede? Jeg healer lidt. På mig. Fik ham. Nice. Der er flere. Jeg har taget chucks glasses i stedet. Wait, fik du dem begge? Ja, jeg fik begge. Nice.
Der er heavy sniper og alt sådan noget. Der er voldt godt loot. Nice. Jeg har også chop. Jeg havde heavy i forvejen. Minis. Jeg har nemlig har shockwave. Jeg har shockwave. Her. Nej, jeg har minis, det er det eneste. Nej, jeg har lost. Jeg popper bare en mini. Ja, jeg gør det. Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke fik min, fordi så kunne jeg få. Vi, lad os bare lost på den her mission. Ja. Jeg fyrer mit. Ja. Hey Ras, what up man, og Fredo, velkommen til, man. Jeg lander bare herovre. Bare land på mig, hvis der. Hvad så Fredo og Alex, velkommen til, man. Gamer Mads, næste uge. Jeg laver en peak, han står bare og kigger med heavy. Jeg har lavet to gange building, så han ikke kan skyde. Jamen, de to personer står med heavy. Og jeg ser en. 120, han er inde i den der. Det stinker. Han er dernede et eller andet sted. Jeg har også shockwave. Jeg har 10 traps, hvis du vil have nogen. Jeg har 8. Jeg er good. Hvem spiller du med? Cylon og hvad hedder Malte? Ever? Ja, Bobby, vi er fuld. Det er dobbelt heavy-snap. Er du klar på den der mur? Jeg har ikke sniper eller noget, men jeg kan prøve. Jeg tror, du havde heavy-snap med. Ramt den 1-2 gange, så på 30 derinde. Ja, de bliver bare fuldt presset. Oh my god. Crack shield på ham der! Jamen, prøv lige at vente, der er også en, der prøver at crack nede fra siden af. Pas på. Pas på nede fra vest der. Har du, big shield? Har du big shield? Nope, jeg har endnu. Jeg har kun minis. Vi skal også tilbage til zonen, mate. Ja. Oh, mate, vi har hikeren. Bare kom opad. Nej, prøv lige. Åh, søst. No troll, vi har hikeren. Jeg har shockwave først til at rotere. Ja, bare kom ind, kom ind. Jeg roterer. Jeg tager minis. Nå, gå ind. Jeg er oppe på high ground, Max. Ja. Bare shockwave op, hvis der. Ja, ja. Jeg slår mig godt lige over. Jeg ramte en hvid derovre. Åh, der er en på mig også. Oh my god, jeg troede... Fuck. Jeg troede ikke, han var så close på mig. My bad. Han er en på dig. Over dig, over dig. Jeg havde ingen... Jeg troede fandme ikke, han var så close på mig. Du har den her, mate. Jeg tror på dig. Nej, jeg skal også spille. Der er stadig en shockwave. Vent til at... Der er en under dig, ved du. Han er over mig. Jamen, der er tre spillere. Nå, no, wait, what? Tag ham der, måske er det hans... Ja, den med. Bare tag en mini også. Og nu fik du HP der. Nice. Vanvittigt spil. Jeez. Jeg fik 12 kills. Sygt vanvittigt spil. Holy shit, man. Godt spillet, gutter. Godt spillet, man. Vanvittigt spil. Nå, boy. Jeg tror altså, det her var sidste game her. Jeg skal have noget frokost, og så skal jeg tage ud. Men tak for games, og tak for carry, okay. Cylon. Okay. Max again, Max again, Max again, yeah. Max again, Max again, Max again, yeah.
Er vi enige eller hvad? Det er maks en gang. Er vi enige eller hvad?